Vi er denne tirsdag på rundvisning på Gentofte Hospital. Gentofte Hospital er et hospital, der klarer sig rigtig godt på rigtig mange parametre. De har høj tilfredshed blandt patienterne. Det er et af de hospitaler, der klarer sig bedst i rengøringsundersøgelserne, og de har gjort meget for at nedbringe medarbejdernes både sygefravær, men også arbejdsgangene, sådan så at de bliver mere smidige, og deres blodprøvetagningsniveau ligger f.eks. nede på en ventetid på 20 minutter, frem for hvad der tidligere har været. Men på trods af, at de også har klaret sig fantastisk i forhold til nybyggeri, at overholde de oprindelige deadlines og ikke have budgetoverskridninger, og endnu ikke har været ude i at skulle nødfyre for at kunne holde budgettet for næste år, så har de et problem. Og det er, at der er for det første er der en række af deres overlæger, der stopper præcis kl. 16, så tager de til Herlev og på privat hospital. Og der ordner de så nogle af de patienter, som de måske har kunnet få gennem deres arbejde i det offentlige. Det giver et problem, fordi at man jo så ikke kan bruge de læger på Gentofte Hospital, hvis der skulle være en dag være behov for, at nogen tog en lille smule overarbejde. Samtidig så har de også ledet i operationsstuer, og det er ærgerligt, fordi at deres operationsstuer er rigtig flotte. De er både nogle af de reneste i landet, men de er også ret nyoprettede, og det dobbelte af det, I kan se på billederne her. De er altså indrettet til at kunne lave alting fra abortoperationer og håndkirurgi til thoraxkirurgi og større operationer. Men de bliver ikke alle sammen brugt, og det er blandt andet fordi, at det andre regioner hellere vil sende til privathospitaler, end at sende patienterne mellem regionerne. Det kunne jo ellers være smart, når vi nu har billig ledige offentlig kapacitet stående. Det her er et godt eksempel, synes jeg, på, hvordan at man har skabt en ulige konkurrencesituation ved at sætte konkurrence mellem offentlig og privat, uden at give de offentlige alle de muligheder, de private har. Man kunne ikke forestille sig et privat firma, hvor at man havde lov til at i sin fritid at tage over og arbejde for den direkte konkurrent, hvor at det ikke stod som en del af ansættelseskontrakten. Men sådan er det altså ikke det offentlige. Der har man nogle strukturer, der gør, at det er svært for sådan et mønsterhospital som Gentofte at håndtere opgaven i forhold til den konkurrence, der bliver. Det er skævridende, og det giver i hvert fald ikke effektivitet, og det giver heller ikke det bedste hospitalsvæsen for skatteydernes penge og for patienternes sikkerhed.